fleste mennesker lever alt for usundt. De fylder sig med slik og sukker stas. Og derfor får de alle sammen buh, ondt og mavesår og nerver nu til dags. De æder frikadeller og lakrids og karameller. Hvorfor ikke brændenælder? Det er sundt, og det er knas. Ja, yeah, det er yin og yang og vup-ti-yay. Det er råkost, klid og frø. Pres en hybenfrugt og en anisrod. Spis en jordskok eller dø. Alt for mange siger pyt med deres indre biorytme. Slut med vin og sang. Nu er det yin og yang. Nu er det vup-ti-du-di-ay. For mange mennesker tror, at de er sunde, fordi de spiser piller nat og dag. Og alt for meget fedt, der gør dem runde. Næh, grønt og mineraler skal de have. Farvel til smørbrød og hakkebøf og grisefødder. I skulle hellere spise rødder, det er kroppen bedre af. Ja, yeah, det er yin og yang og vup-ti-yay. Det er råkost, klid og frø. Pres en hybenfrugt og en anisrod. Spis en jordskok eller dø. Alt for mange siger pyt med deres indre biorytme. Slut med vin og sang. Slut med bægerklang og borgmesterstang. Nu det yin og yang. Nu